Da han i 1945 forlod bunkeren, var det som en slagen tysk soldat. I dag, 63 år senere, kom den 81-årige Gerhard Saalfeld tilbage for første gang til bunkeren ved den jyske vestkyst. Tilbage til den feltseng, som var hans i de sidste 3 måneder af 2. verdenskrig. Sprang die Tür jedes Mal auf. Und das hat kein Eisen. So, das haben die aus Holz gemacht als mehr. Den 9. maj 1945 forlod en kun 17-årig Gerhard Saalfeld sammen med sine tyske soldaterkammerater bunkeren ved Søndervig på den jyske vestkyst. Og med krigens slutning blev fortiden begravet i klitterne. Ja, und wir waren froh, dass wir nach Hause kamen. Et øjebliks betænkningstid, så træder den nu 81-årige kanoner ind i historien for første gang siden krigens afslutning. Ein bisschen beklemmendes Gefühl. Ja, denn es ist ja über 60 Jahre her. Man hat bisher die große Freiheit genossen. Jetzt kam man wieder damit, wurde man wieder mit konfrontiert. Diesen Beton hier haben wir gelebt. Tja. Besøget får minderne til at vælte frem. Das war meine Koje. Die untere. Det er et tysk tv-hold fra RTL, der har hentet Gerhard Saalfeld til vestkysten for at fortælle sin historie. Von der Kriegsmarine zum Heer. Übungsplatz Ochsbühl. Das ist ja ganz toll. Ja. Was ist das? Das ist unsere Bratpfanne. Ja. Selvom smilet ikke er til at tage fejl af, så har krigen sat sine spor. Eine gute Erinnerung ist nicht richtig gesagt. Aber es ist eben eine Erinnerung an eine Zeit des Lebens. Ja. Es könnte sein, dass das ein Munitionsschrank war. Det kom aldrig til direkte krigshandlinger ved bunkerne ved Søndervig. Alle de bjergede genstande kan i øvrigt ses på Ringkøbing Skjern Museum til efteråret.